Hej, velkommen til caseopgave nummer 2 i behandleruddannelsen. Vi vil nu prøve med en lidt ny måde at levere behandleruddannelsen på. Det starter således ud, at I er blevet kaldt ud kørsel 1, og meldingen er sygdom. På adressen er I blevet modtaget af patientens hustru, som kan fortælle, at hendes mand pludselig er blevet dårlig og faldet om. Patienten finder du siddende i en stol. Han er bleg og svedende og hiver efter vejret. Du kan høre, der er noget sekret, som kører respirationssynkron. Det vil sige, det følger vejrtrækningen og kører frem og tilbage. Men ikke umiddelbart afgør, om det er øvre luftvej eller på lungerne. Patienten er vågen og klar, men klager over en trykkende fornemmelse i brystet. Du kan se ham her. Du trækker ganske hurtigt et EKG12 ud, og kan jo hurtigt ved selvsyn konstatere, at der både er P, Q, R, S og T-takker i EKG'et. Udover det, så er der 3 afledninger, hvor det springer i øjnene, at der er ST-forandringer, altså ST-elevationer i afledning 2, 3 og AVF, og det vil sige, at der er tale om et bagvægsinfarkt. Man kunne også, hvis der var store modsatrettede forandringer, hvilket der er modsatrettede forandringer, ikke store, men de er der, kunne man også bruge det til at yderligere bekræfte sin mistanke. Vi skal nu stille jer 3 spørgsmål. 1. Nævn din aktionsdiagnose, og det er altså ganske kort, en aktionsdiagnose. 2. Beskriv dine observationer. Og 3. Redegør for din behandling. Det gør du i et Word-formular, og det Word-formular mærker du i emnelinjen case nummer 2, behandleruddannelsen. Den mailes på jbl@dapuk.dk. Vi vil simpelthen bare ønske dig rigtig god fornøjelse med casen, og håber I synes om den her nye måde at lave case på. Så rigtig god fornøjelse med det, og pøj med patientens overlevelse.